Så i starten sådan her, så bare læg dig godt til rette. Du mærker, at du faktisk kan ligge godt, så hvis du har lige brug for at tage en ekstra hovedpude der. Ja, hvis man kommer til at fryse undervejs, så kan man også bare sige til instruktøren, at man er tæt på. Og hvis man har fodsålerne i underlaget, så måske sætte fødderne ud i måttens bredde, eller knæene hvile mod hinanden. Så får man ligesom aflastning på lænden. Og jo længere fødderne kan komme ud i måttens bredde, jo mere ud til siden herinde. Ja. Og så kan jeg ligesom mærke, at det kan ligesom hvile ind mod en anden knæ, så man kan slappe af. Hvis det er. Man kan også få en føling under benene, hvis man synes det. Og så den ligger her, så kan du også lægge armene ned langs siden, og hvis du har armene ned langs siden, så lad håndfladerne pege opad. Igen bare flyt lidt rundt og gør det behageligt. Mærk, at du kommer til stede her i rummet. Så alt det du har lavet inden du kom her, det kan du sætte på pause. Og alt det du skal lave efter du har lavet yoga, det er også ikke noget du behøver at tænke på nu. Lige nu skal du bare mærke, at kroppen ligger her og underlaget og falder til ro. Og bare giv dig den her mulighed for helt at koble af. Så alt ansvar, alle gøremål, alle tanker, det er noget du kan vende tilbage efter. Lige nu giver du bare dig selv en pause. Og lad kroppen slappe helt af. Så prøv at se om du kan mærke her, hvor kroppen ligger på underlaget. Start med at mærke hælene og underbenene og knæene, haserne. Og mærke bagsiden af låren og enden, der rører underlaget. Mærk lænden og hofterne. Den nederste del af ryggen. Den øverste del af ryggen. Og begge skuldre her, som ligger trukket væk fra ørerne. Armene, der ligger ud fra kroppen. Overarmen. Underarmene. Begge håndled. Hænderne. Bagsiden af hånden. Indersiden af hånden. Og alle fingrene. Alle 10 fingre. Lillefingeren. Ringfingeren. Lange mand. Pegefinger. Tommelfinger. Hele hånden. Mærk nu også nakken, bagsiden af hovedet, toppen af hovedet. Og gå over til at mærke hele ansigtet, panden og øjnene, som ligger tungt og dybt i øjenhulen. Kinderne, der er bløde og afspændte.
Tænderne let adskilt, og tungen er afspændt. Den ligger måske i den nederste del af munden. Mærk også, at ørerne er afspændte. Så hele hovedet, hele ansigtet, hele baghovedet, afspændt hoved. Og gå nu over til at mærke forsiden af kroppen, brystet, taljen, maven, hofterne, forsiden af begge ben, anklen, hele foden, forsiden og bagsiden af foden. Så prøv at se, om du kan have den her oplevelse af at være til stede i hele kroppen på en gang. Helt ud i tæerne, helt ud i fingrene. Så en hel oplevelse. Fra toppen af hovedet til bunden af foden. Hele kroppen på en gang. Så gå også over til at mærke din vejrtrækning. Du skal ikke ændre på vejrtrækningen, du skal bare lægge mærke til, hvordan kroppen trækker vejret lige nu. Du skal også følge vejrtrækningen fra luften, der passerer ind igennem næsen, ned til halsen, til den øverste del af brystkassen, den nederste del af brystkassen. Og måske trækker du vejret helt ned i bunden af maven. Behøver du ikke. Bare registrere, hvordan kroppen trækker vejret. Lige nu. Så prøv igen at vende tilbage til kroppen. Mærk, hvor kroppen rører underlaget. Vi behøver ikke at gøre noget, når vi ligger helt stille. Har bevidstheden på kroppen, så vil den automatisk blive afspændt, slappe af. Hvis du har opmærksomheden på kroppen og på vejrtrækningen, så vil det også være nemmere for dig ikke at følge med på tankerne. Men du kan også kigge på tankerne. Så hvis der kommer en tanke, hvad er min næste tanke? Du kan ikke forholde dig til den, så du kan ikke tage stilling til, om det er en god eller dårlig tanke, eller hvad det er, du tænker på, men bare lige registrere, hvad det er. Og så igen vende tilbage til at mærke vejrtrækningen. Og hvis der kommer en ny tanke, så bare kig på den. Og vende tilbage til åndedrættet. Nu kan du også skifte imellem de her tre måder at være på. Altså registrere kroppen. Indefra og mærke de her fornemmelser, der er helt ud i fingerspidserne, helt ned i tæerne. Og så hvordan kroppen den trækker vejret, hvordan maven den hæver sig på en indånding og sænker sig på en udånding. Og luften, der passerer ind igennem næsen. Så det her med at se på, hvad det er for nogle tanker, der kommer. Så prøv at skifte imellem de her tre forskellige oplevelser. Du kan ikke gøre noget forkert. Det er ikke sådan, at det ene skal gå hurtigere end det andet. Eller hvis der ikke er nogen tanker, så er der ikke nogen tanker. Og hvis der er et sted i kroppen, hvor du har mest lyst til at have din bevidsthed på, så bare have den der.
nu også gøre klar på at lave det, vi kalder det fuldkomne åndedræt. Det er bare, hvor du tager en meget dyb, bevidst vejrtrækning helt ned i bunden af maven. Fylder maven op med luft, fylder lungerne op med luft og helt op til kravebenet. Så bare lige holder vejret inden et par sekunder, måske 5. Og så giver slip på vejrtrækningen. Så fyld maven, øverste del af brystkassen helt op i kravebenet med luft. Dyb indånding. Hold vejret ind. Så når du giver slip på udåndingen, så bare giv et suk måske. Bare slip. Og så laver du bare den her øvelse et par gange, og lige holder en pause imellem hver. Stor, bevidst vejrtrækning. Maven, lungerne, kravebenet fyldes med luft. Holder vejret ind lidt. Og giver slip på udåndingen. Og bare lave den sidste runde her, hvor du fylder maven, lungerne, helt op til kravebenet, ind med luft, holder vejret inde et par sekunder, op til 5. Og giver slip på åndedrættet. Så også gøre klar på, at vi skal i gang